Det er fart. Det er spænding. Det er parkour. Det er bare sjovt. Store Hoppeland i Randers byder på aktiv påskeferie, og parkour er det store hit. Hvad er det parkour for noget? Det er bare sådan, hvor man skal bevæge sig. Så hurtigt fra A til B. Hvorfor er det sjovt? Fordi du er helt fri. Det er Randers Gymnastiske Forening, der arrangerer, og sådan her ser det ud, når man dyrker sporten. Har man til gengæld en sumobryder i maven, kan man også prøve kræfter med det. Hvad er det fede ved at have påskeferie? At man elsker skole, og man kan lave parkour, hvis man vil. Burde du ikke være i skole i stedet for at være her? Nej. Hvorfor ikke? Skolen er kedelig. Jeg vil hellere være her. Det er meget sjovere.